En gang for længe siden, der lå der en naziborg på Niels Lykkes vej i Aalborg. Men det gør der ikke mere. Det hele startede for 2 år siden. Det var en aften ved 23.30-tiden, eller sådan noget, kom kørende op ad Niels Lykkes gade. Og der så jeg Johnny i al sin magt og vælde, og så var jeg ikke i tvivl om, hvad det var, der foregik. Og der var en hel masse andre, der også havde arbejdstøj på, og de var sådan rimelig ihærdige og rimelig sure over, at man stoppede og kiggede, så jeg blev enig med mig selv om at køre videre, og så kørte jeg hjem, og så var jeg lige kommet ind ad døren, og telefonen de ringede bare på kryds og på tværs af kvarteret. Der var slet ingen ro, så alle folk var godt klar over, at hvem det var, der flyttede ind. Naboerne til naziborgen. Nej, nu er det måske for meget at kalde det for en naziborg, for det er faktisk kun et lille hus. Men lad os fortsætte historien med at kalde det for en borg. Men naboerne til naziborgen, de bryder sig i hvert fald ikke om nazister, så de startede med at synge foran nazisternes borg hver aften for at få dem ud. Men altså går en uges tid, så etablerede vi os som en gruppe, altså med en administrationsgruppe, en aktionsgruppe og en pressegruppe og en forskellige andre ting, sådan at vi blev en beboergruppe, og vi var en 25-30 stykker, der var begyndt. Om lidt bliver her stille, om lidt går alle hjem. Vi fik gjort det, vi ville. I bliver aldrig, aldrig glemt. For hat og alene bor I her. Midt i det hele skete der et mirakel. Nazisterne havde måske ikke lov til at bo i borgen, som de ellers havde arvet fra nazisympatisøren Gunnar Graf. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, der var 5, der var 8, der var 9, der var 6, der var 7, der var 8, der var 10, som alle mange spejl. Advokaten Claus Fischer gik i gang med at undersøge sagen. Og for at gøre en snart lang historie kort, så lad os gå direkte til den lykkelige slutning. Tirsdag den 8. maj blev det besluttet, at huset ikke tilhører nazisterne, men Gunnar Grams halvsøster Edith Craig i USA. Og hun er ikke interesseret i at have en flok nazister boende. Så nu må nazisterne søge andre græsgange. Dommen her, er den endelig, eller har de mulighed for at anke den? Den er endelig. Det er totalt knald eller fald. De kan ikke anke den til højesteret. Den er slet ikke principiel nok. Plus at deres advokat, herr Jørgen, han har lige ringet, at han vil ikke anke den. Så det er gone with the wind, over and over, Roger. Vi har fat i den retsmæssige arving, Barbara Gregg fra USA, staten Montana. Og eftersom at det var hendes hus fra i dag 509, så vi får lov til at pynte det her rædselsfulde nazihegn med blomster. Og som I kan se, så rød studie ind bag ved Kravlegården, og derfor har vi pyntet den så fint. Det kunne næsten ikke blive værre. Ja, det er helt imponerende, så mange mennesker, der er kommet i dag. Jeg synes, det er dejligt, fordi det er ikke kun et tegn på, at det har været vores kamp heroppe på hjørnet. Det er også et tegn på, at det har været hele byen, ja, hele landets kamp. Så tusind tak, fordi I er kommet. Og så er det meget, meget magtpålæggende, at vi synger nummer 17. Sang af vores sammenhold. Den er virkelig på sin plads sådan aften som i aften. Der er nogen, der stiller os det spørgsmål. Jamen, det er jo ikke jeres skyld, det er jo ikke jeres fortjeneste, det er jo domstolen, der har talt. Ja, det er da skide lige mig. Det handler om, at de er ude herfra, og vores kamp bliver ikke blevet
mindre værd af den grund, fordi som Jensen siger, så har vi holdt fokus på dem, vi har holdt øje med dem, og vi har hængt dem op, så vi kan, vi kan se, hvad det er for nogen. Og den kamp, den bliver da ikke mindre. Vi er da bare taknemmelige og glade for, at moralen og medmenneskeligheden er sejret, og nazisterne har tabt, og domstolen har talt, og så er vi alle glade, og vi synger nu nummer 17. Vi vil have med i borgen, vi vil både du og jeg. Og for alle gode kræfterne bruger for en og sig. Vi vil kæmpe mod nazismen, vi vil kæmpe hvor de bor. Vi er stærke, vi er mange. Man kan ikke sige sådan noget ihjel. Det kan ikke lade sig gøre. Der er ingenting, der forsvinder af sig selv, og slet ikke nazister. Jeg ved godt, de får opmærksomhed. Den opmærksomhed, de får, den kan vi godt leve med. Den pris, alting har en pris, og den pris kan vi godt leve med, så længe det er os, der bestemmer, hvad opmærksomhed de skal have. Og hvis de nogensinde, det vil jeg sige, hvis de nogensinde flytter nogen som helst steder hen, så rykker ud. Det er det eneste, der virker. Det er almindelige mennesker, der rykker ud. Man kan ikke lovgive sig ud af det. Politiet kan ikke løse opgaven. Man skal simpelthen rykke ud som nabo og kone og mor og far og fagforeningsmand og skolelærer, alt hvad der, det er det eneste, der virker. Og desværre for nazisterne levede de ikke lykkeligt til deres dages ende. I hvert fald ikke på Niels Lykkes vej.